man jo sige, at det har været et massivt chok. Og jeg tror egentlig, at det har overrasket russerne, at den respons, der har været fra Vesten, har været så omfattende. Både fra officiel side i form af sanktioner og indefrysning af centralbankens midler, SWIFT-systemet, der er bragt på banen, men også fra private firmaer. Det tror jeg, man måske ikke havde set komme fra russisk side. Og i forhold til de officielle sanktioner, jamen så tror jeg, at man fra russisk side havde regnet med, at amerikanerne havde været ret hårdhudet, men jeg tror ikke, at man havde regnet med, at europæerne på den måde kunne være blevet enige om at bruge indefrysning af centralbankens midler, men også at bringe SWIFT-systemet i spil, fordi at man typisk har været mere nølende i Europa over for Rusland og være hård over for Rusland. Så det tror jeg er kommet lidt bag på de russiske administration, og det har selvfølgelig også gjort, at de er blevet ramt måske hårdere, end de regnede med rent økonomisk. Og jeg tror, man kan stille det op på den måde, at hver gang du implementerer sanktioner, så skyder du dig selv i foden med det håb, at du skyder modstanderen i hovedet. Det er sådan lidt den dynamik, der er. Så hver gang vi implementerer sanktioner, så påfører vi os selv en økonomisk omkostning. Og hver gang vi begrænser samhandel, så tager du også en bid af kagen væk fra verdensøkonomien mere generelt.